min familie. Det lyder hyggeligt. Må jeg så med? Selvfølgelig må du det. Du, jeg tænkte på en ting. Hvor kommer jeg egentlig fra? Jo, du og jeg, vi er faktisk lidt ens. Det tror jeg altså ikke på. Jo, hvis det er, du klapper i hænderne, så kan du komme tilbage i tiden og se det. Hvordan klapper man? Det gør man sådan her. Men det virker jo ikke. Nej, det er fordi, vi skal være mange flere. Kan I hjælpe os med at komme tilbage i tiden og se, hvor Fumlefod kommer fra? Det er da ikke her, min familie er. Er det? Jo, det er det, Fumlefod. Vi er i junglen. Ej, se Lærke, der er det ikke. Måske er det der, jeg kommer fra. Og se derovre, der er en struds, en giraf og en elefant. Nej, Fumlefod. Det er da ikke fra ægget, du kommer fra. Men kan du gætte, om det er strudsen, elefanten eller giraffens æg? Jeg ved altså ikke, hvis det er. Kan I hjælpe os med at finde ud af, hvis ikke det er? Nå, det er strudsens æg. Nå, det vidste jeg da godt. Struds, kan du ikke fortælle mig lidt om dig selv? Det kan jeg i hvert fald. Jeg er den største fugl, der lever, men jeg kan ikke flyve. Og jeg har rigtig stærke ben, og jeg kan løbe rigtig hurtigt. Men når jeg bliver bange, så sætter jeg hovedet ned i jorden og gemmer mig. Hvis du er så hurtig, hvorfor stikker du så hovedet ned i jorden, når du bliver bange? Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg aldrig tænkt over. Nå, Fumlefod, skal vi se at gå videre i junglen? Det kan vi da godt. Se derovre, Lærke. Der er en løve uden hale. Hvorfor har den ikke nogen hale? Jo, Fumlefod. Det er fordi, den er faldet af, og løven kan ikke finde halen. Kan du finde den? Nej, jeg kan ikke se den. Hvor er den? Måske kan I se, hvor den er. Kan I hjælpe os med at finde løvens hale? Nå, det er der, den er. Løve, hvor kommer du egentlig fra? Jeg kommer enten fra savannen eller junglen. Jeg er faktisk det næststørste kattedyr. Jeg spiser kun kød, og jeg sover hele tiden. Jeg er faktisk kun vågen i cirka 3 timer, hvis jeg lige har spist. Så er du da et dovendyr, og ikke en løve. Ej, Fumlefod, nu er du da fjollet. Nå, Fumlefod, skal vi ikke gå længere ind i junglen? Det kan vi da godt. Lærke, se en krokodille. Hvad laver den? Jo, den ligger på lur og venter på, at der kommer nogen, den kan spise. Jamen Lærke, der er jo ikke andet andre end den chimpanse. Nej, det har du ret i. Vi må hellere hjælpe chimpansen, Ja. så den ikke bliver spist. Ja, vi må skræmme den væk. Vi må trampe i jorden, så den flygter. Hurtigt, Lærke. Det virker ikke. Kom så alle sammen. Hjælp os med at trampe i jorden så hårdt I kan. Det virker stadig ikke. Hvad skal vi så gøre? Vi kan prøve at råbe bør og trampe jorden på samme tid. Ja, lad os gøre det. Det virker stadig ikke. Hjælp os alle sammen. Se, den flygtede. Ja, godt klaret alle sammen. Vi har reddet chimpansen. Se, Lærke, jeg er ligesom ham. Chimpanse, hvor kommer du fra? Jamen, jeg stammer faktisk ligesom menneskerne stammer fra. Vi har ændret os gennem tiden. Der findes rigtig mange som mig. Altså det som jeg gør, det er, at jeg spiser blade og grene, og hvis der ikke er nogen blade og grene, så spiser jeg bare nogle insekter. Specielt termitter, de smager godt. Og ja, jeg kan faktisk blive helt op til 65 år. Ej, hvor vildt. Det vidste jeg ikke engang. Nej, det kan jeg godt forstå. Men tak for hjælpen. Jeg var hjælp til mor. Hun har lavet mad. Det er helt i orden. Nu må vi også se at komme hjem, Fumlefod. Ja, det skal vi. Så skal vi også sige hjem, hjem, hjem igen. Ja, kom alle sammen. Sig hjem, hjem, hjem igen. Hjem, hjem, hjem igen. Det var da en rigtig spændende tur. Ja, den var rigtig god. Og så lærte jeg, hvor jeg kom fra. Jo, du og jeg kommer faktisk fra det samme dyr. Det var der en gang en mand, der hed Darwin, som mente. Mener du det? Ja, det kalder han en evolution. Det betyder, at man kan ændre sig over mange år. Nøj, det var sejt. Ja, Nå, Lærke, nu er jeg altså begyndt at blive træt. det er også helt okay. Så må vi hellere sige farvel. Det kan vi da godt. Hej hej, vi ses i morgen.